Oj, den flotte fyr der. Woohoo, det er jo sakkedrengen. Det er jo kodedrengen. Og vi er tilbage og spiller mere bed battle. Det gør vi. Ja, og den her gang, der vinder vi. Vi vinder det hele. Vi kommer ikke til at vinde noget som helst. Shhh. Skal ikke ødelægge det. Jeg tror, vi får Pokémon. Nej, det gør vi ikke. Jeg skal bygge en bro. Nej. Nå. Vi skal bygge en... En truck? Truck. Nej, hvordan kunne jeg gætte det? Det ved jeg ikke. Jeg har en idé til noget. Vi bygger en truck. Okay, så lav lige gulvet om til kul eller sådan noget. Så begynder jeg lige at lave en vej. Okay, coal. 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 Coleslaw. Ikke coal. God. Nej, lav det om til græs. Hvor irriterende. Det er noget, jeg lige... Okay. Og synes jeg. Det synes jeg ikke. Okay, så bygger du... du bygger trucken på den her, så laver jeg en vej nemlig. Okay, vi laver en truck, ikke? Det er en lastbil, er vi enige om, ikke? Den er hvad? Det er en lastbil, ikke? Jo. Vi er enige om, at... hvor er din vej? Er det den her? Den kører her. Okay. Den bliver to brødre. En til hver side brødre. Hvor store skal hjulene være? Hvordan bygger ikke, man... Ikke så store, faktisk. Nej, hvordan bygger man nogle pæne hjul? Bare en enkelt blok, tror jeg. Og så kan man sætte en knap på, måske. Ja, okay. Så bliver det cool. Min vej giver ikke rigtig helt mening, fordi han bare kører lige midten. Det er lige meget. Han er bredere end gennemsnittet. Okay, det kan godt være, at vi skal bruge nogle andre hjul, fordi ellers bliver det mærkeligt med kul på vejen. Okay, vi laver dem til quartz i stedet. Det ved jeg ikke, er det... Så bliver det mærkeligt med vejstriberne. Vi bruger clay. Ja. Clay, eller sort clay, eller hvad farve clay det nu engang er. Det bliver aldrig mærkeligt. Ja, det er faktisk lidt mærkeligt, fordi det er en virkelig, virkelig grim truck. Hold det hele sted. Okay, vi skal bare have nogle detaljer på den. Nå ja, men det hjælper ikke så meget, at vi ikke rigtig kan få det her til at give mening. Vi skal prøve, hvordan var det den versing af Damis byggede, den der IKEA en? Det... Den var ret fed. Jeg smadrede lidt din hjul. Okay, vi har stadig 4 minutter, vi har god tid. Ingen grund til at stresse. Al grund til at stress. Nej, god. Okay, så vi bygger sådan en amerikaner truck, ikke? Okay, der er meget grund til at stress. Hvad fanden er det, du har gang i her? Okay. Jeg ved vidderligt godt. Ikke. Okay, vi bytter lige lidt. Nu laver du lige lidt rundt om vejen, så prøver jeg lige at gå i gang med trucken her. Jeg laver det foran i hvert fald, så kan du lave det nede bagved. Ej, den er faktisk rigtig grim, faktisk. Det er der faktisk lidt ked af, at den er blevet så grim. Okay, hvordan fikser jeg lige det her? Okay, den bliver meget firkantet, Kor. Det er jeg glad for at høre. Nej, det skal du ikke være. Det er jeg heller ikke. Jeg er pisse sur. Men hvad er det, jeg gør med det? Okay, Kor, det kommer ikke til at fungere, det her. Det er jeg glad for at høre. Vi skal bruge noget glas. Hvorfor var det ikke bare lade dig sidde og sejle med det her, altså? Ja, nu er det dig, der hænger på lort. Ja. Nu er det mig, der gør alting galt. Nej, hvor er den grim. jeg er nødt at bygge træ. Ej, hvor er den grim? Er vi enige om, den kunne have set værre ud? Nej! Jo, Goa! Okay, hvad er det her? Jeg ved godt, jeg har sagt så mange gange før, at jeg vil være mere gavmild med min stemmer, men den her, den var super. Hvad? Er det bare et hjul? Jeg ved ikke. Der har vi vinderen. Det tror jeg da nok, det vi har. Indtil videre er det den. Hvorfor er der så langt mellemrum mellem vognen? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja, den er ikke køn. Oj, den! Det er super, super cool, fordi ellers så... Hvorfor er det, at folk bare slet ikke kan finde ud af sådan noget? Den vinder, den her kor. Det tror jeg også. Ja. Der er et jordbær eller et æble. Jamen, enig, så vinder altid. Den er grimmere end vores. Den er... Ja. Er den for poop? Fordi det er den bedste indtil videre ud over vores. Ja, han har gjort et forsøg. Ikke et værdigt forsøg. Han startede faktisk julene lidt, ligesom du startede dine. Han er bygget... det ligner en gris. Den for super... Nej, den for poop. Den er bedre end mange af de andre. Men den er ikke flot, vel? Nej, overhovedet ikke. Okay, den er faktisk god, den her. Den for... Eller sådan bedre. Okay. Det ligner også sådan et eller andet aggressivt monster eller sådan noget. Det ligner ikke en truck, men den er bedre end mange af de andre, så den bliver nødt til at få en bedre karakter. Den er jo grimmere end vores. Det er jo så umiddelbart grim, faktisk. Altså, der er jo lidt det samme med vejen som med vores, ikke? Jeg kører med det. Okay, den er faktisk den for good.
den vinder. Jeg giver den OK. Jeg synes, julen er mærkelig, men ellers er den der forholdsvis pæn. Ja, okay, julen er... Men den er bedre end alt andet jo, indtil ja, ja, den pæneste tider. Det er det her, til gengæld ikke. For poop. Ej, poop, jeg synes, den er lige lidt kedelig. Der er heller ikke noget rundt om overhovedet. Nej, det er rigtigt. Okay, den er altså også grim. Hvorfor kører den ned i vejen? Poop. Ej, jeg synes ikke, den er poop. Okay, jeg synes, den er poop. Den er bedre end meget af det andet, ikke? Det mangler nogle hjul. Der er ikke hjul på den ene side. Men det er begrænset. Den er for... Og den er åben, baby. Den er altså også grim. Prøv at se, hjulen er større end selve bilen. Poop. Den er også lidt kedelig, ikke? Det var meget ensfarvet. Ja. Hvad er det her? Den er faktisk super poop. Hvor er den firkantet? Der er ikke engang noget førerhus, er der? Jo, de sidder heroppe for at føre. Ej, det er ikke som den er ikke god. Det er forståeligt nok, at den er vand. Ja, hvad blev vi? Vi blev træer. Det tror jeg også, vi kan være godt tilfreds med, ikke? Jeg ved ikke, hvem der blev nummer to, men... Legend Dude, det må være ham enigsten. Sikkert nok. Vi er dejligt tilfredse på første spil. Ja, vi skal lige varme op. Ja, det er det. Nu er vi i gang, Kroa. Det er jo det. Nu bliver det vildt. Nu bliver det en bro, vi skal bygge. Nej, jeg tror, det bliver et andet transportmiddel igen. Fordi de har det med at lægge temaer, som er sådan meget tæt på hinanden. Jamen, jeg tror ikke, det bliver tilfældet den her gang. Island. Okay, en ø. Okay. Ikke helt et transportmiddel. Nej, det er ikke rigtig noget det ene. Okay, hvad skal vi bare lave vand over det hele, og så sætter vi noget sand? Ja, er det ikke bare at bygge en forholdsvis stor ø? Jo, hvad vi nu lige kan nå. Vi skal nå at gøre den sådan smuk. Nå, okay, jeg siger sand, du siger græs. Jamen, man kan da godt lave en strand på en ø. Vi kan sagtens lave en... Nå, jeg skal bare lave det her hele vejen rundt om så. Ja, det kan vi godt. Sådan en outline, okay. Det bliver ikke en synderlig køn ø. Nej, jeg tror også, at vi bare skulle have taget kun sand. Skal vi fjerne... Ja, for så kunne vi have nogle palmer og sådan noget. Du bør ikke fjerne det, vi kan bare sætte sand ovenpå. Det er rigtigt. Fordi så kan vi have palmer, vi kan have nogle liggestole, vi kan... være mere sandagtigt. Okay, det jeg tænker på, det er sådan Hawaii-agtigt. Ja, men altså, når du siger island, så tænker jeg jo bare umiddelbart... Sjælland. Ja, der kan man virkelig se, at du har et stort verdens. Det er lige der. Inde i dit lille hoved. Det er flot, Kåre. Men jeg tænker græs, når jeg tænker ø. Det er det, jeg vil frem til. Og ikke fordi jeg tænker Sjælland som sådan. Jo. Vi skal ikke bygge Sjælland. Det taber vi på. Det bliver palme. Meget kedeligt. Må jeg bygge en palme? Du bygger palmen. Og det er dansk flag. Skal vi lade det blive som dansk flag? Jeg kan godt lide, at det kommer som en overraskelse for dig, at du bygger et dansk flag. Det var ikke meningen, det var fordi jeg ville lave sådan en skak ting. Jeg laver et dansk flag. Så kan folk rigtig se, at vi føler os hjemme her. På Sjælland. Det tror jeg da nok lige. Det er ikke Sjælland, god. Mad, byggede vi ikke Sjælland? Nej, vi bygger ikke Sjælland. Okay, sådan der. Og så skal der... Så skal der være sådan et lille bord med en drink. Galt, det bliver tropisk, det her, Kåre. Der er også nogle kakaobønner her rundt omkring. Ja, ja. Jeg har masser af dem. Ej, det skal være i midten, det der bord. Eller skal... Ej, det står bare i sandet. Nej, nu kommer jeg til at ødelægge det hele. Ej, rigtig par trådt. Saki. Skal der også lige være en lille båd herude? Det kunne også være lækkert. Altså, en lille båd, mener jeg sådan en her. den er lille i hvert fald, det har du da ret i. Hvad mangler vi mere? Vi skal lige ændre biome, tænker jeg. Til jungle, sådan så der de ligesom får lidt mere eksotisk look. Okay, der mangler en masse ting. Hvad kan der være på sådan en ø? Skal vi tænke, vi er på feriegruppe. Hvad er der på sådan en ferieø? Der er sådan en lille bar. Sådan et sted, hvor vi kan bestille drinks. Ja. Sådan et laver jeg. Skal vi have en villager derind til at stå og sælge ting? Ja, smid ham ind. Okay. Villager! No, du er ikke der. Ja, der er en masse carpet derinde, så jeg ved ikke, om du kan få ham på plads, faktisk. Der er string. Ja, det var det, jeg mente. Så han kan ikke være der. Forget it! Det er også meget bedre uden. Okay, sådan der. Hvad kan mere være ø-agtigt? Så det ville jo være rigtig smart, hvis man ligesom kunne få et menneske herhen. Vi kan måske bare have nogle villagers på øen.
Ja, vi skal lige ham til. Hvad med sådan et sådan en lille ting, man kan sidde herude ved stranden? Sådan en lille... en lille bænk eller et eller andet. Ja. Skal den ikke være tættere på? Jo, der måske. Ja. Og så en der. Hvis man kunne nå at lave den der campfire, ikke? Det ville også, ja, det er også det, jeg har lidt tænkt på. Men er det ikke det bare at sætte... Bare sætte ild til det? Ja. Eller sådan, hvad med sådan nogle partikler? Sådan der. Så er der en lille campfire. Okay, så skal han nok lige lidt væk. Han vil riste rumpe. Står over for varmen. Lige i mosen, altså. Ej, det synes jeg er pænt, det her. Skal der være mere end en, egentlig? Ja, måske han skal lidt, en ven. Måske lidt ensom, hvis der kun er ham. Det er meget ensom. Den tror jeg faktisk er god. Ja, jeg har også en god fornemmelse med den her. Hvad er det, du har sat her? Når det er en kokosnød? Ja. Skal der ikke en op i træet? Der er en kokosnød op i træet lige der. Lige her. Nå, højere op, okay. Bum. Nej. Hvorfor ligner det? Det er så mærkeligt. Man kunne ikke tage hovedet, havde jeg glemt. Nej, det... Super boob. Ej, okay, vi må lige se, han har noget eller andet. Han har placeret træer i sand. Ja, men der er... Ja, det er rent nok. Men der er et bål inde i midten. Ja, men det er alt for proppet. Der har vi venner. Og det er vores? Der har vi jo venner. Hvorfor er vi altid nogle af de første, Kåre? Det ved jeg ikke. Jeg føler, man får meget bedre resultater, når man er nogle af de sidste. Oj, hvorfor er der så mange, der har poop i hånden? Hvorfor er der så mange, der, eller der er en, der skriver hej sak hjemme, se? Oj, han må godt lige give os noget godt. Oj, de flyver dem her. Den får... Altså, nu står der jo island, og det er jo islands. Åh, ordkløver. Okay, det synes jeg godt, vi kan være så poop. Jeg nåede ikke at stemme. Super poop. Ej, den er faktisk poop. Nej, den er okay. Det er poop. Det ved ikke, de står og spiser æbler. Nej, det er tomater. Er det ikke tomater, der er her? Nej, og den er faktisk også udmærket. For okay. Næh, jo. Yeah. Den er bare lidt kedelig, er den ikke det? Ja, for poop. Men vores er ikke meget bedre. Nej, men vores er den mindste ting. Her er en... Okay, super poop. Ja. Ja, det er rigtig dårligt. Den er meget TNT. Oj, der er noget, der er i gang nu. Nå, okay. Det sætter ikke en masse i gang. Det kunne ellers være cool nok. Ej, hvad er det her? Super poop. Hvad står ham herovre? Hvordan kan man være 8 minutter om at bygge det her? Ja, det er virkelig grimt. Hvad laver folk, altså? Okay, det er lidt sådan samme stil som os. De har lavet mændene pænere, end vi har. Vi skulle også have lavet sådan nogle. Ja, poop. Det er så også det eneste, de fordi har lavet pænere. Fordi den der båd, de har lavet, ikke, den trækker virkelig ned. Du synes heller ikke, øen er pæn, jo. Nej. Hvor er øen? Når den er derovre, poop. Apropos, tænkte du siden, der sagde du, der var noget, der havde lavet... træer i sand. Hvad er det lige, vi har gjort? Jamen, det er noget andet. Han har taget Oakwood-træer. Okay, han er større end øen. Super poop. Han er en kæmpe. Hvad er det, han har i hånden? I en morgenstjerne. Hedder det ikke det? Hvad hedder det? Jo, men hvorfor har han det? Det ved jeg sgu da ikke. Hvis du må tage én ting med ud på en øde ø, hvad skulle det så være? Super poop, det her. Jeg prøver virkelig at være nyt og forbedret og mere positivt menneske, men det her, ikke? Det er svært. Det er rigtig dårligt. Og i det her, det er sådan... Det, jeg giver den... Nej. Hvorfor er der så mange lille pads? Den for poop. Ja. Det ligner først, der har gjort meget ud af den, men der er bare blevet spammet af den mulige ting. Okay, der er et hus her. Den her giver vi OK. Den for poop. Okay. Jeg giver den OK, fordi der er palmerne ikke så kønne. Ej, parasol det... ikke så køn. Nej, den for poop. Men de har et pænere sted, hvor man kan købe ting, end vi har. Super poop. Hvordan kan man være 8 minutter om at bygge det? Ja, det er grimt. Det er grimt. Det bliver vi nok nødt til at være ærlige og indrømme. Jeg synes, vi skal prøve at stemme ud for et nyt kriterie, Kåre. Vi kigger på det. What? Hvordan vandt den? Vi bliver en stabil fjerdeplads, Kåre. Nu kan vi godt være utilfredse. Jeg er dybt, komplet, mega utilfredse. Ja, det er også. Jeg er super poop til den her. Den der havde jeg set hjemme. Er du super poop til den der? Ja. Jeg kan ikke poop. Nej, jeg synes, vi skal prøve at stemme ud for den kriterie. Hvor at vi kigger på det, og hvis vi ved, hvad det er, så giver vi det en god karakter. Jamen, så i stedet for at kigge på temaet og se, hvor godt de har bygget det, de har bygget ud for temaet, så kigger vi på bygningen og se, hvor godt den matcher temaet. Van Raygun. Google! Det er ret meget en laserpistol. Super poop.
gav noget skrald, altså. Okay, men lad os da bygge en laserpistol. Jeg ved ikke, hvordan man bygger en. Ja, heller ikke. Skal vi ikke bare skippe det her? Jo, skal vi... Ja. Nyt tema. Lobby. Godt. Det var skrald. Lad os lige lade være med det igen. Hvad får vi den der gang? Kamel. Kamel. Okay, det er godt. Eller det kan også være en dromedar, ikke? Fordi en camel, er det ikke en dromedar også? Det ved jeg ikke. Skift til noget sand. Vi er ude i ørkenen her, Kåre. Nå, er du klar? Ja. Okay, jeg har så faktisk allerede den perfekte kamel lige her. Okay, men jeg laver lige sådan lidt bakker, lidt landskabet, så det ikke ser så kedeligt ud. Bare lige sådan som en startting. Der skal sidde en mand på kamelen, skal der ikke det? Og okay, den skal have sådan noget oppakning på siden. Jeg havde ikke lige planer om, den skulle være så stor, men jo, det kan vi da godt. Nå, men vi kan også bare bygge en lille mand. Tror du ikke, det er den passende størrelse? Er det grimme blokke, jeg har valgt at bygge af, eller er det ikke en kamelfarve? Jo, ja, den kan godt være lidt lysere, men det er fint nok, det der. Jamen, hvad skulle det være for en blok? Sandstone, men det er fint, det der. Jamen, så ville det bare gå i et med... Ja, det er jo lige en svingsen, så. Det kunne vi også have bygget, men det er ikke rigtigt tema. Okay, jeg laver lige lidt om på din kamel, okay? Fordi okay. Jeg synes, at kamel tager overhovedet ikke ud. Nej, jeg har slet ikke lyst. Hvad har du ikke lyst til? Camel toe! Nå. Hvordan ser kamel? Det var ikke helt det, jeg tænkte. Jeg tænkte bare, at de har sådan nogle kloge hår noget. Jeg ved ikke, hvad det hedder, når det er kamel. Hvad synes du om de her ører? Men så standarden på det her, det bliver rigtig dårligt. Ørerne? Ej, var den grim. Ja, yeah, ja. Yeah. Nej. Jeg hjælper dig lidt der. Du må lige... Jeg har en del til ørerne nu. Okay. Det lyder som en plan. Ikke fordi den er køn, men den er ikke en grim som sådan. Man skal ikke give den næse. Den er genial nu. Nej, okay, jeg har en idé. Jeg siger ikke, det er en god idé. Jeg siger bare, jeg har en idé. Ja. Ikke med næsen god. Ja, okay. Vi giver den sådan en næse der. Nej, så var den anden pænere. Nej. Det der er ikke kønt, men så uden, eller sådan en knap. Uden næse. Er det ikke det, vi gør? Er det her vores kamel? Ja, jeg tror ikke rigtig, vi kan gøre så meget andet. Det ligner sådan lidt en hund. Jamen, den er ikke kønt, faktisk. Den er sådan decideret grim. Og det er pænt sagt. Ja, jeg havde votet poop til den her, tror jeg. Jeg tror faktisk bare, jeg ville vælge at lade være med at stemme, og så bare... Nå, okay, men nu prøver vi at køre efter den nye stemme-ting. Ja. For da vi kigger på folks ting, så kigger vi på den, og så hvis vi kan se, hvad det er, så giver vi den en god karakter, okay? Hvis vi ikke kan se, hvad det er overhovedet, ja, okay. Så giver vi den ikke en særlig god karakter. Ja, den her får ikke en særlig god karakter, så. Nej. Det ville jeg heller ikke rigtig lige kunne gætte, hvad var. Og dog, måske lidt. Nu skal vi se, jeg går nu. Vi kunne også have lagt en pølle for enden af den. Ej, nu skal vi ikke gøre det... Du ved jo godt, at folk stemmer på den slags. Det er rent nok, det trækker stemmer til. Vi har set på Dansk Folkeparti. Oh. Jeg altså, kan godt se, hvad det er, men jeg kan ikke se, det er en kamel. Jeg vil ikke vide, hvad det der var, hvis jeg så på det. Jeg giver den poop. Det ligner en kylling. Jeg synes, det ligner en gris. Jeg havde gættet på, ja, det var en gris. En... Jeg vil ikke kunne gætte på, hvad det... Det er et bord. Altså, den har pukler. Jeg vil ikke kunne gætte, hvad det der var. Hvis der var nogen, der viste mig det der, så ville jeg ikke vide, hvad det var. Det der, til gengæld. Den for poop. Jeg vil godt kunne se det, men det ligner en løve. Kunne se det lidt, måske. Meget så, lidt. Og så igen ikke. Og det er smart, han sagde kaktus. Det havde vi glemt. Det der, se, han er ude i samme stil med taskerne og sådan nogle ting. Men jeg vil ikke kunne se hovedet det. Hovedet lidt grimmere. Han har lorten med, Kova. Vi bliver nødt til at give ham OK for det. Ej, den var kun poop. Nå. Super poop. Jeg kan godt se, hvad det er, men det ligner ikke en kamel. Altså, jeg vil gætte på, at det her var en enis. Og det har intet med temaet at gøre, faktisk. Så, ja. Det er... Okay, han se, er der altså... Se, der har han en, der rider på den. Men jeg vil ikke vide, hvad det var, han red på. Jeg vil tro, det var et æsel, han red på. Den for okay. Poop. Jeg giver en poop, for jeg vil ikke vide, hvad det var. Ja, okay. Jeg vil tro, det var en myresluer. Ja, poop. Men de har lange tunger, sådan nogen. Men jeg vil ikke vide, hvad det der var. Jeg synes, det ligner en rev eller noget.
En myreslyver eventuelt. Jamen også det. Der har vi vinderen. Jeg vil ikke vide, hvad det der var, hvis jeg så det. Og jeg ville være ret skræmt, hvis jeg så det der i en mørk gyde. Ja, ja. Den er rigtig grim, faktisk. Hvorfor? Ej. Hvorfor er det? Den får super poop. Hvad er det der? Jeg ved det ikke, men det er ikke køn. Ej, det ville det vil jeg heller ikke kunne gætte, hvad var. Okay, det her, det ville jeg godt kunne gætte, hvad var, faktisk. Sådan. Jeg kan godt lide det her. De er lidt små, og der er flere af dem. Den får okay, men... Jeg giver den OK. Super poop. Hvorfor er det, de har brugt sådan en meget mørk farve? Det ligner en ko med pukler. Jeg vil også altså, hvis der havde en ko, havde den været perfekt. Ja, det er faktisk en ret god ko. Hvordan vandt den? Hvordan blev vi nummer 7? Oj, vi er langt nede i ko. Ej, vores var også grimt. Vi bliver nødt til at være enige her. Nummer 7. Ja, det var ikke det bedste spil, vi har haft nogensinde, de her tre, vel? Decideret ringe. Men prøv at, vi laver et comeback på et eller andet tidspunkt. Det gør vi. Og så vinder vi. Det synes jeg. Alle spil. Vi vinder dem alle sammen. Det er så mange. Det er rigtig mange. Nå, tak fordi I sad så med. Smid mig gerne like, hvis I kunne lide den her video. Skriv gerne, hvis I vil se mere. Vi ses.